Jeg synes, der er sket rigtig meget inden for den grønlandske musikscene i takt med globalisering. Der er rigtig mange sociale medier, man kan bruge i dag. Nogle programmer som SoundCloud for eksempel, hvor det ligesom er blevet meget nemmere at udkomme nu, samtidig med, at der også er flere muligheder med hensyn til indspilning, hvor hjemmestudier er blevet meget nemmere at skaffe, som dengang kostede flere tusind. I dag kan du få noget til 1000 kroner eksempelvis. Så det har gjort det meget nemmere. Og ja, det synes jeg i hvert fald er blevet meget positivt at se, at det ligesom er rigtig mange, der udkommer nu. Så det lover godt